Dominion. Og til det har vi manden, legenden. Han er knap så hurtig i dag, men endnu bedre klædt, end sidst han var med på podcasten. Martin Bager Wolf. Det er mig. Velkommen til, Martin. Tak. Skide fedt, du vil være med. Det vil jeg. Vi har glædet os. Og jeg har hørt, du har glædet dig. Ja, det er jo første gang, jeg skal være med i podcasten, hvor jeg skal tale om en film, jeg ikke bryder mig om. Spoiler Nej, ja. der er ikke nogen spoiler i det Nej, der er ikke nogen spoiler, det er en lortfilm. Og øh, det er lidt spændende Fordi jeg havde spændende. jo min nytårstal, hvor jeg snakkede om film, jeg ikke kunne lide Men den her gang er det jo rent faktisk noget, der har såret mig dybt Så det bliver rigtig spændende Vi kommer til at mærke en ny hadfuld Martin i dag Som ja. på ingen måde er lykkelig over, øh, hvad der er blevet begået men, og, det, og det er egentlig, altså, jeg var så glad på din vej. Altså, jeg havde ikke rigtig sådan nogen forventninger til den her film her. Og det havde N jeg jo lidt. Det havde du lidt, og jeg var simpelthen så ked af det, undervejs i filmen, det var jeg alle som godt kunne mærke, hvor den bare hen, ikke? Fordi du var klar til at græde, og Der var springe ud af sædet, og klap og ja. alt muligt. Det var sindssygt. Altså, bare optakten af, at jeg havde lavet omkring 22 grafiske stories på min uh, Instagram, <laughs> hvor jeg havde virkelig gjort mig umage for at lægge alt, hvad jeg uh, har i kærlighed til Jurassic Park-franchisen op. Øh, og jeg var glad Jeg har brugt Altså jeg har ventet på den film I mange mange år Fem år ikke mm. øh, Og så kommer den Og så er den bare Skrælt <laughs> Altså Jakob sagde på vej ud Jakob han er jo Var også med at se den vejs øh, Det er meget plat Men han kaldte den Jurassic Park Dommer Jan <laughs> I stedet for Dominion Og det synes jeg var meget sødt ja. det, det passer meget godt det, ja. Det, ja Måske Måske vi ser, ser hvad vi synes Det er spændende jo Jamen, Martin ja. Ja. Det var en stor dag for dig i går. Mm. Og hvorfor var det det? Det var det, fordi at øh, jeg blev 30 år. Oh, 30 years old boys. Og hvad bruger man sådan en dag på? Øh, jamen jeg startede jo, ej, uden at lyve seriøst, den sky derude. Prøv lige at kigge, hvor meget det ligner end, øh, den der dinosaur fra Jurassic Park 3. Spinosaurus. Kan I ikke se det? Nej. Nej? Det er også... Øh, jo, jo, jo. jo du mener, man ser den langt fra. Ja, jo, altså nu tager jeg et billede, og så kan vi bruge det i grafikken, fordi det er for sindssygt. Det er, det er et tegn fra Steven, der sidder op. Han er ikke død endnu, men han har vel hængt sig efter, når han har set sig Nå, jamen jeg blev 30 år, og øhm, jeg, det, jeg havde egentlig tænkt, at jeg ikke ville fejre det rigtigt, fordi at jeg ville bare... Der har været meget knald på, og der har været mange ting at fejre de sidste 29 år. Så jeg tænkte, det var på tidligere at tage en slapper. Øhm, men så, da klokken blev lidt i 12, så tænkte jeg, at jeg kan skulle lige nå i biffen og se Jurassic World Dominion igen. <laughs> så øh, jeg fik øh, erhvervet mig pladser til en visning, hvor der kun var tre inden. Øh, den visning vi så sammen, var der lidt nogle bavianer bagved. Øh, ja. Bavianer mener jeg selvfølgelig uintelligente folk, der ikke forstår, at man skal holde sin kæft, når man er i biffen. Men den her, der var der altså kun fem inden, og det var i sal 1, og det var på min fødselsdag, og det var alt, var bare i en højre sagstjeneste. Jeg tænkte. Det kan være, jeg har misforstået den første gang. Jeg tog sofa-sæderne. Altså der, nej, hvad hedder det, sengesæderne, hvor man kan ligge i. når du, øh, lå helt foran. ned foran. Jeg havde skærmen fra det ene øje til det andet, og det var vanvittigt fedt. Og jeg havde den jo alene, den her seng, og hele, altså der var ikke andre, de andre, der var sad helt op bagved. Så det var min biograf, følte jeg, ikke? Jeg gennemlevede øh, et traume med først alle for 15, traileren igen, og, og sådan, men, men det var okay. Øhm, og så gik Jurassic World Dominion i gang, og jeg sov de første 40 minutter. <laughs> øh, primært fordi at Jeg besluttede mig for Jeg kunne ikke gennemleve De 40 minutter igen mm. De første 40 minutter Af den film Det er øh, Enten dem Eller temaet til i gris Der kommer til at spille Når jeg, jeg ligger i, i Mit dødsleje Sådan <laughs> mellem Helvede og himlen Men i hvert fald så, så lå jeg der Og så den film Fra 40 minutter inden Så jeg Og tænkte Nu gør jeg jer fandme umage. Nu har I lige fået en chance til, til at få redigeret den om at lave noget nyt siden <laughs> i forgårs. Øhm, det havde de ikke gjort. Desværre, eller hvad? Ja, yeah, det var en lortfilm. Men det var fint, jeg gav den en chance til, som man skal, øh, synes jeg. Øh, og det betyder også, at jeg er fuldt ud berettiget til at svine den the fuck i stykker i dag, fordi jeg har brugt 125 gange 2 og 6 timer af mit liv, plus det løse, ja. på deres magtværk. Så jeg er, øh, jeg er nu blevet givet det prædikat, der hedder, at øh, jeg skal vurdere, om pakken kan holdes åben eller ej. Yes, om du vil investere i den eller ej. Ja. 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 Og jeg er så glad for, at du siger, at du har retten nu til at udtale omkring den her film. For er der en i det her rum, der ikke har retten til at udtale om den her film, så er det mig, Morten Dolberg. Og det er lige præcis det, jeg har tænkt mig at gøre nu. Og I så måske og tænker, hmm. hvorfor Altså, har du ikke set filmene? Derfor har du ikke er, har ret til at noget. Jo, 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 jeg har set filmen. Ja. Samme med Martin, samme med Lars, samme med Weiss og... Steven. Steven. Hvordan fanden er Steven? Nå, og Stefan. Stefan. Og Stefan. Ja. ja, ja, ja. ja, ja. Og <laughs> jeg har simpelthen ikke set Jurassic World 1 eller 2 den Fallen Kingdom. Yeah. Yeah. ja Eller rigtigt, så hedder den jo Jurassic, eller der hedder den Fallen Kingdom Jurassic World, ikke? <laughs> fordi de har også lavet fejl i titlerne der. Ja. Så, nu hvor I ved, at jeg er hoppet ind og har set træerne og ikke har set 1'eren og 2'eren, så kan I jo danne jeres eget indtryk af det, jeg kommer til at sige de 11 punkter, jeg har taget ud med det udgangspunkt. Og så stopper jeg med, når jeg så har været igennem de 11 punkter, så stopper jeg med at sige noget. Jeg stiller måske lidt spørgsmål mm. undervejs, men ellers så siger jeg ikke mere, før vi når til rangeringen af den her film. Her. Så, så, så du tiger simpelthen stille? Så prøver jeg at tige, nej, det kan godt være, at jeg lige stiller et par spørgsmål. Okay. Yes. I, I får ikke, I får ikke fuld uh, frit løb her. Nej. Men det betyder så også, at der er noget tid nu, hvor jeg skal holde kæft, ikke? Det jo. er jo også nyt for mig. Han må ikke, slå, han må ikke afbryde. Nej. nej, det vil jeg Og det må prøve du ikke, Lars. Damn. Shit. Fordi jeg har mulighed for at kommentere på mine 11 punkter. Så skal direktere. vi have fat i Tom Cruise, fordi det er det, mission impossible for mig. <laughs> oh. Sorry. Skal Ska vi tage eller? Det må I selv om. No. Jeg tænker ikke, at det er så øh, høj intelligent, det <laughs> jeg kommer til at sige her, for det skal jo matche filmen jo. Det er bare. Det lort. <laughs> Nej. Er I klar? Ja. Ja. Og lige for igen, du havde ikke set de to første. Jeg har ikke set de to første, nej. Og det er jeg så glad for, at du lige på en gang til, fordi mit allerførste punkt, det er, at det behøver man slet ikke, når man ser den her film. Nej, nej. Fordi de bruger simpelthen starten til at gennemgå den første og den anden film. Hvad er det, der er sket der? Så til alle de folk, der åbenbart ser den film træeren, som ikke har set de første to, så er man stadigvæk med. Hvor sløset... Nej, det er forkert ord at bruge. Hvor håbløst klokken er halv ti, mit ordforråd er ikke så, så stort lige nu. nogle vil sige, at det plejer ikke at være så stort. Det er endnu mindre, end det plejer at være. Jeg siger, at det er jo håbløst, at man laver en træer i en franchise på i det hele sexfilm indtil videre, plus nogle spil og hvad vi ellers har. Men ellers så i hvert fald en, en, træer i den seneste trilogi, hvor man ikke stoler nok på sit publikum <løk> til at tænke, de har sgu nok set de to første. Nej, bare lige for en sikkerheds skyld, lad os lige sige, hvad der er sket håbløst. Vi så den sent. Det vil jeg øh, gerne medgive. Jeg havde været på arbejde. Jeg var træt. Jeg har også en datter hjemme. Jeg har også en kone. Man er lidt træt. Det her, jeg ved ikke, om man kan kalde det en gyserfilm, en actionfilm, en kærlighedsfilm, en nostalgifilm. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den. Måske skal vi kalde den ned af det hele. Jeg øh, har holdt mig lidt til actiondelen, fordi vi har trods alt dinosaurer og, øh, og vi har nogle scener. Det er noget af den mest kedelige action, jeg har set i en, nu laver situationstegn, actionfilm meget, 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 meget længe. Det får musikscenen i Doctor Strange 2 <laughs> til at være et fuldstændig vanvittigt mesterværk. Og til jer, der har hørt afsnit om det, så synes jeg ikke, at det er det. Jeg gabte på et tidspunkt, hvor man ikke skulle gabe i <laughs> den her film her. Og igen, det kunne være, at jeg også lige skulle sige, at vi sad i sal lidt. Nyt billede, i hvert fald inden for det sidste år halvandet. Atmos lyd, fuldstændig crazy, burde være fuldstændig blæst bagover hver eneste gang, en dinosaur åbner munden. Jeg kædte mig til døde. En af grundene til, at jeg kædte mig til døde, er fordi den her film her lykkes på intet tidspunkt og få mig til at rykke mig ud af mit sæde. Der var ikke noget tidspunkt, hvor jeg tog det her lækre reclinersæde og kørte ned, jo, da vi skulle ud. Mm. Der var ingen grund til at gøre noget som helst, end bare læne så godt tilbage og nyde de popcorn, man havde købt. De var gode til De var rigtig gode. Jeg kommer til, hvorfor suspensen ikke virker, den her film her. Det er blandt andet noget med lyd og billeder at gøre. Men ingen suspense i den her film her overhovedet. Hjertet begyndte ikke at hamre, man begyndte ikke engang at svede, selvom biografen var halvfyldt. Når vi nu har en slutning på en trilogi, der prøver at indkapsle det nostalgiske for de tre første film, det vilde, nye, lækre i de tre seneste, i en Kamp mellem dinosaurer til sidst. Den her episke konklusion af T-Rexen, Tyrannosaurus Rexen fra de oprindelige, der skal kæmpe imod den her Megasaurus, Tyrannosaurus Rex, eller hvad det er nu, de kalder den. Hvad den hedder egentlig? Gigasaurus. Giga Giga Gigalosaurus. Giga Så tænker man, okay, det her, det er en meningsfuld kamp. Det her, det er kampen mellem den første trilogi og den nye trilogi Ja. Problemet er bare... Godt spottet, det fanger faktisk ikke. De mangler kontekst i den kamp. De bygger den kamp på nostalgi. De hmm. bygger den på fanpleasing. Vi vil se de her to store dinosaurer slås mod hinanden. Problemet er bare, at når der man laver en action -scene, så skal der være kontekst. Der skal være noget på spil. Jeg er med på, at det her det er en film, der prøver at illustrere, at dinosaurerne er overtaget verden, og dinosaurer de kæmper på kryds og tværs. Men der bliver stadigvæk været nødt til at være noget på spil for os, for at vi skal føle os engageret i den kamp, der foregår foran os nu. De kan ikke bare leve på en nostalgi og tænke, åh, oh, vi har godt altid kunne tænke os at se T-Rexen mod den nye T-Rex, der er større og vildere sejere end alt muligt andet. Der mangler noget fylde på den kamp. Det er en kamp for at være en kamp. Og nu springer jeg lige et, et punkt ned, fordi det hænger sammen med det. Der bliver præsenteret en ny dinosaur med lange kløer. Og øh, den dinosaur har et formål, den her film her. Kruger Sauros. Hedder den det? Nå. Freddy Kruger. Til dem, der Nå, fang. Nå ja. arh, den, den, den fangte jeg ikke lige. Det formål med den film, det er, at den kan lave palleløfterteknikken. Ja, den er, det kan den nemlig. Det, det er nemlig lige præcis det, den <laughs> kan. Jeg må ikke oprøde, undskyld. Jeg vil bare sige, at et godt navn kunne også have været øh, langfinger. Ligesom man havde lillefod og langhals i øh, de gamle øh, lande mm. for længe siden. Langfinger. langfinger. Eller pælfinger. Stikfinger. <laughs> stikfinger. Stik, vi holder os altså til stikfinger. Jeg har kaldt det, i mine noter der fandt jeg det, jeg har kaldt det Ja. <laughs> og det er jo simpelthen til jer, der har set filmen, fordi at måden, de besejrer den her Mega Crazy August på, det er simpelthen ved, at, at den stikker sin lange negl frem, og så bliver den skubbet ind i de her lange negl, og der. <laughs> så behøver vi så ikke sige mere om det. Det er strusen, du mener, ikke? den der strus, der går rundt med lange fingre. <laughs> jo, jo, det er nemlig lige præcis strusen. <laughs> som så er, vi aldrig har aldrig hørt om, og som er 12 meter højere end, end, end den største. <laughs> ja. Og er blind. Ja, og er blind, ja. Det er en mærkelig årsag, ja. Og okay. Kasper døde dyr. dyr. Ja, men ikke levende menneske, mennesker, der kravler. Godt. Jeg, tilbage til, jeg er nået til punkt 6 ud af 11, så bare rulle det ud, jeg er ved at være øh, færdig. Ja, 6 ud af 11? Ja, det er det er punkt 6 ud af 11. Det vil jeg ikke kalde snart, men... Nej, <laughs> men jeg kan godt lave en lille rundelæg. Nej, jeg synes, godt. du gør det godt. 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 Du er fucking sjov. Jeg er, sidder og overvejer, om jeg skal skrive mit om, fordi du rent faktisk er lidt sjovere end det, jeg har skrevet. <laughs> ja. Så, tak, tak, jeg ved godt, det ikke passer. Men øh, nej, jeg, mener jeg det. prøver at... Men det er også fordi, jeg er så sur, at jeg ikke engang gider være sjov den her gang. Jeg, jeg havde overvejet at tage den der klassiske, ligesom jeg gjorde med... med Revelations. Og ja, nej, også med min nytårstal, hvor jeg var sådan øh, ah. sarkastisk, Kirsten birgit -ark i det, men jeg gider ikke. Jeg har bare skrevet en bedre film. <laughs> ja. Og så bare jeg har bare brugt en, 15 <laughs> ja, det er minutter på at skrive det, en bedre film i bussen. Det er også den bedste kritik, jo. <laughs> ja. Punkt nummer 6. Der er gået Marvel i det her. Det her, det skulle være den episke konklusion på fem foregående film med... Åh, fem foregående film. Jeg ved ikke, hvor ja, mange... Den i. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange års mellemrum, der var mellem de tre første og så 95, de seneste. 95, 97, Nej. Vi har taget på røven, 95, venner. 2001. Ja, Aftalt det vi. har vi glemt. Det har vi yeah. Og jeg har faktisk... Nej. Oh, shit. Yeah. <laughs> Undskyld. <laughs> Problemet er, at den her episke konklusion bliver en Total random film nummer 17 ud af 26 Marvel-film. Den her film her er bare en fylderfilm. Det... Der er ikke noget, der gør den her til en afgørende sidste konklusion. Det her det er, at dinosaurerne har overtaget verden. Det, at dinosaurerne har overtaget verden var to minutter, og ja. så går vi direkte tilbage til. Small scale, få dinosaurer, store yeah. dinosaurer, samme mission, som der er i alle de andre film. Det er da meget fedt, det er, hvor, den, truk, ja, mm. der hvor, hvad kalder du den? Trok? Trokfinger? Nej. Ja, trokteknikken. der hvor han så lige råber, on your left, og der åbner en portal, og så kommer der en Amadetta-hæslet. Hold nu kæft, mand. Det tror jeg, sagde jeg ikke seriøst, den i biffen. Jeg husker mig selv, der sagde... Ja, jeg husker, at nogen har sagt jeg, det. Jeg der, sagde eller i biffen, der. hvor jeg sagde, Hold nu, det er jo noget lort. Jeg sagde et eller andet, mens den kørte, og jeg sagde, hvor well, jeg bare vidste, nu er jeg givet op. Hold kæft, noget lort, tror jeg, jeg sagde. <laughs> Thomas, du gjorde. Punkt var syv. Yes. Ja. Karakterudvikling, den her film her. Jeg ved ikke om karakterudvikling, det kommer, øh, det er et fremmed ord. Og jeg ved ikke, hvad det præcist er på engelsk. Jeg tror faktisk ikke, der er et engelsk ord for det. For hvis der var det, så havde det været i den her film her. Der er absolut... Ikke nogen karakterudvikling for nogen karakter overhovedet, med undtagelse mm. af vores lille pige, som jeg ikke kan huske, hvad hedder? Macy. Macy, Det var godt. som er en teenager. Man kan godt sige træt teenager, men hun er bare en teenager. Til at starte med i filmen, og så er hun en, jeg er glad for, at jeg overlevede teenager, til sidst i filmen. Ellers alle vores andre karakterer, bo, altså udover, at de nærmest ikke har nogen replikker, altså der er ikke meget arbejde med for dem heller, så har vi Chris Pratt, der, nej, han hedder ikke Chris Pratt, hvad hedder han? han hedder, Owen Grady. Han hedder Chris, hvad hedder han? Han hedder Pratt. Pratt. Nå, no, det er Chris Pratt. Owen da. Grady in, den. In Hvad er der? Chris Pine, det er ham. Den Nå, det er rigtigt. Chris Pratt. Og Evans er den tredje. Og Rock, det er <laughs> ham. Så igen, okay. det er ham, der ikke er de tre andre. Ja. Nå, men øh, den, eneste, den eneste karakterudvikling, der er for hans karakter, det er, at han går dybere og dybere ned i sin skort, når han øh, er med på skærmen. Yeah. Der sker ikke en skid, og hvordan i himlens navn, det er lykkes dem at lave en film på to timer, eller... To timer 35. Eller? To timer 35 <laughs> minutter, uden at have nogen form for karakterudvikling med. Det er fandme resten imponerende. Det skulle de næsten have fem stjerner for, bare lige der. Og ja, jeg er så sur, at jeg begynder at give stjerner. Punkt nummer 8. Det er lidt i forbindelse med, det er sådan måske mere end punkt 7,5, fordi så passer det også mere kun 10 punkter. Mm. Jeg var lidt inde på det. Karaktererne er flade og uden substans. Der er ikke mere at sige til det. Hvis man har set filmen, så kan man kun sige ja tak til det. Wow. Musikken i den her film her. Eller er det nej, nummer 9. Os, lad os bare, det er punkt 8, det her. Altså. så det altså, det vil være punkt nummer 9. Lad os bare sige det punkt nummer 8, fordi så var det en 7,5 og så. 8. Ja, giv ja. mig. så slutter vi på sådan en fin 10'er. <coughs> Musikken og det generelle lydbillede i den her film her, det eneste, det har kørende for sig, det er nostalgien. Ja. Yeah. Der er ikke noget innovativt over det, Nej. der er ikke noget funktionelt i forhold til historien, for at skabe den her suspense, jeg sagde, der manglede totalt. Vi sidder i en af de mest lækre biografer, jeg nogensinde har siddet i, med den vildeste lyd. Da vi var inde til Top Gun, der kunne man mærke i sæderne, rystelserne fra, når jetmotoren blev skudt i gang, og de skulle ud at flyve. Jeg havde forventet det samme, lidt når det var, at vi har en stor Tyrannosaurus rex, eller mega rex, der øh, råber, kalder vi det nu, der sker ikke en skid. Nej, Det er jo lige så nej. godt at være den mus, der Præcis. Eller en ged, der er brede. Ja. Punkt nummer 9. Igen. Jeg har været lidt ind over det her, men nu er det, har jeg fået sit helt eget punkt. Den her film her starter hele muligheden ud med at etablere, at vi har en verden, der er fyldt med dinosaurer. Hvorfor i himlens navn får vi kun lov til at se det i de første to minutter af filmen og de sidste to minutter af filmen? Burde det her ikke have været en film, der handler udelukkende om, at menneskene skal leve sammen og i harmoni med de her dinosaurer? Og så er det bare lidt svært at gøre det, når man også har nogle kødende kæmpe monstre, der render rundt og prøver at nakke alle menneskene. Jo, det er det, hvad den her film måske burde handle om. I stedet for, at man går tilbage til, igen, situationstegn, det er sikre, der er ikke noget sikkert, det, det er bare fuldstændig håbløst, går tilbage til det, man har gjort i 1'eren, toeren og 3'eren. Og jeg går ud fra også i firen og femeren, men det har jeg ikke set. Så det kan jeg ikke udtale mig om. Small scale, det, er, det skulle have været dinosaurer på hele verden. Det blev det ikke. Det blev næsten dinosaurer så småt, som der overhovedet kan være, dinosaurer i en lille togvogn. Eller jeg ved ikke, om jo, det var sådan en togvogn, han døde i det samme skurken der. Ja, yeah. Quickpot. Punkt. Altså, det hed han ikke. Han, det, var, det var bare toget, der hed en quick pot. nummer ni! Nej, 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 nej. Punkt nummer 10! Sådan. Mit aller sidste punkt. Det, er det så det vigtigste punkt? Nej. Nå. No. Men det var et punkt, jeg kom i tanke om, da jeg snakkede med filmen med min svigerfar, der vi hen og fylde diesel på bilen. Det er nok. Har du en dieselbil? Ja, det har jeg fået, jo. Ja. Miljøsvin. Jeg altså, har fået hunden smadret den anden. No. Nå. Anyway. Jeg virker måske en smule op i sort, den film her. Og så kan man tænke, hvorfor går du smart i film, nu den film, når du ikke har set den, når du ikke har set turen, og du til synes ikke kan lide træerne, og du har også sagt i tidligt podcast, at Jurassic Park 1, 2 og 3 er ikke noget, du er en særlig stor fan af. Nej. Det er nok, fordi jeg føler, at jeg spiller min tid. <laughs> det, der er problem med den her film her, sådan overordnet set fra min side af, det er, at det er en film, der udelukkende har én ting kørende for sig. Nej, det er forkert at formulere på den måde. Den har én ting, den prøver at få til at køre for sig, og det er fanpleasing. Og det er på kompromis med alt. Historien er kun til for at få bragt de gamle karakterer sammen med de nye karakterer. Musikken, som jeg sagde tidligere, er bare... Det eneste, man husker for musikken af, det er, at når det minder om de gamle. Ja, det er nemlig ikke, minder om, fordi det er ikke engang... Det er ikke engang de gamle, det er ikke engang klar over. Men de jeg, jeg, jeg tænkte dem det. fandme på grund af rettigheder, det er jo helt sygt. Nå, det er... Finish the sentence. Yeah, det <laughs> jeg er så sur, og jeg, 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 det sagde jeg også med svigerfart. Jeg, jeg, jeg har øvet mig lidt på det her, og det lyder måske ikke sådan... Men, og især fordi jeg er så stor Marvel-fan. Fordi det irriterer mig, at den her film her, den har tjent så mange penge allerede. For hold kæft, hvor er det sløset. Hold kæft, hvor er det dårligt. Det er kraftet med en ommer. Og jeg, jeg, håber ikke, for de skal ikke have chancen for at prøve igen dem her. Og med mindre, at Martin og Lars, de lægger mig i benlås for at se Jurassic World 1 og Jurassic World 2, så vil jeg aldrig nogensinde komme til at se dem selv. Men I må gerne lægge mig i benlås, det lyder ret hyggeligt faktisk. Nej, jeg synes egentlig, det er okay nu. Altså, du behøver ikke længere. Det var morgen 10 punkter. <laughs> jeg har ikke noget. Jeg har et 10,5 punkt også. Fordi det er Jackass-stilen. Det er en de, fraklip. Ja, det er nemlig fraklip. Det kan du finde på Netflix. Fordi de 10 punkter, jeg har nævnt op her, nogen vil sige 11, de 10 punkter, jeg har nævnt her, det er jo kun over... Altså, det er jo bare sådan nogle brede, overordnede ting. Hele handlingen kunne man begynde at pille fra hinanden mm. i forhold til græshopperne. Er der handling i filmen også? Nej, undskyld. <laughs> jeg mener selvfølgelig bare med. Men det har jeg valgt ikke at gøre, fordi jeg så var den her liste ikke på 10 ting, Nej, men på uendelig mange ting. Ja. Så øh, nu til jer, Stille. Ja. Jamen øh, Martin, øh, kunne du også lide den, eller hvad? <laughs> <laughs> jeg synes også, den var fantastisk. Jeg elskede den. Altså det er jo 10 punkter, fordi for Anta altså, Stjerner har givet den. Ja. 10 ud af 10. Kan man egentlig ikke bare være sådan helt overordnet og sige, at de har bare skudt ved siden af på alt? Jo. Det var alt for dagens afsnit. Jeg synes faktisk ikke, der var... Øh, altså, man kan sige, at du kan desikere den og finde ud af, hvor ligger alle fejlene. Men i virkeligheden, så er det jo bare øh, nogle personer, der har valgt at skrive den her til nogle andre end dem, der kan lide den. Mm. Altså, det, det er jo det er, øh, det er bare forkert. De har bare lavet en fejl. Altså, de har, de har bare valgt at maltraktere tre årtiers film. Fordi at, at idioterne ikke havde respekt for, hvad andre har gjort. Altså det er jo bare Jurassic Park, er jo vidderligt den bedste, øh, det bedste billedsprog, vi kan bruge for, hvorfor Jurassic Park er galt. You stood on shoulders of others, yeah. <laughs> without making the mistakes that they did, and that makes the, all the new mistakes, et eller andet Altså det, det er jo vidderligt det. De, de prøver at genopleve noget, der er uddødt. Mm. Og det går altid galt. Du kan ikke containe det. Og det har de valgt. At, altså, jeg, jeg kan ikke forstå, at man skyder så langt ved siden af. Det vi gerne ville have haft, og nu skal jeg ikke begynde at røbe af her, men det vi gerne ville have haft, det var jo The Walking Dead med dinosaurer. Mm. Få mennesker mod en masse dinosaurer. Det var det, de har lagt op til. Dino overalt. Hvor fanden skal menneskerne være nu? Ja. I stedet for mennesker, der tror, at nu er der dinosaurer det hele, så skal vi stadigvæk køre på el-løb-hjul. <laughs> altså, hvor hjernedød kan man være? Jeg tænker at putte det ind i filmen, det er en sjov joke. Ja, vi kan ikke folk på elløbhjul, lad os æde dem. Men vidderligt at skulle se, vi kunne ikke engang styre en influenzaepidemi og leve vores normale liv uden at hamstre toiletpapir, så folk de døde af røvmangel. Og så forventer de, at de vil kunne afspejle verden, hvor der er brudt dinosaurer ud over alt, og så har vi stadigvæk overskud til at tage som civiliserede mennesker. Det er jo øh, den dårligste ting, der nogensinde er kommet på noget whiteboard i noget Steven Spielberg-kontor nogensinde. De har jo siddet og tænkt, hvor skal vi skrive det med, at hagen begynder at kunne cykle? til Jaws 15. Og så har de tænkt, nej, jeg har sgu en bedre idé. Hvad siger I til, at vi bare skriver Jurassic World Dominion? Dinosaurer over det hele, som vi æger og foder med brød. <laughs> Sel, altså, hvad er det for noget? Det er jo helt sygt. Det er jo vidderligt sindssygt. Amen altså. Jeg vil forresten gerne se den der Jaws 15. Ja. Det, det lyder ret interessant. Var det 16'eren, der var med i Back to the Future? Det kunne det godt være. Ja. Eller 19. Det var George 19. Var det George Så vi er lige lidt før, han får cykel. <laughs> men, men det er jo vitterligt den vej, det går. Det er jo vildt og vildt, og det er jo det, der hedder Fast and Furious-syndromet. Mm. Hvor at... Det er egentlig det, man har prøvet så mange gange. Man prøver altid at række. Altså en trilogi er tit bygget op af, og nu kommer der en dum øh, analyse fra mig, men den er bygget op af, at vi introducerer et univers, som man åbner op med en masse forskellige døre, der kan tages op videre. Så laver man en toer, der ligger rigtig langt fra etteren, som foregår et andet sted i samme univers. Og så laver man en træer, der kombinerer etteren og torens univers og får det til at føles som en helhedsfølelse. Pirate of Caribbean. Du har øh, dine tre øh, hovedpersoner, og du har Barbosa, som er skurken. Så har du Toren, som handler om David Jones, og noget helt andet, som så slutter med at introducere, at Barbosa stadigvæk er i live, og nu kan de så sammen kæmpe mod David Jones, som er bad guy'en i trilogien, og så sammen kan de i træerne smadre ham. Jurassic Park, præcis det samme, ikke? Man har Jurassic Park 1, vi er i en park. Jurassic Park 2, vi er i på en anden ø, og på Mainland, træerne, vi går tilbage til den første park og tager de første hovedkarakterer med igen prøve at samle det. det er, sådan er det tit, og det er Toy Story og det er alt andet. Fungerende, velfungerende trilogier er tit sådan. Men når man så begynder at lave en trilogi, der hedder, okay, så er vi i en park, så er vi på mainland, præcis ligesom i etteren og Hvad skal træerne så være? Så har I opskriften. Så put dem fucking ind i den fine, fine opskrift, der har fungeret fint i 2000 andre film. Lad være med at tænke, så laver vi en træer, der skal afslutte det hele, og laver noget helt nyt. Det er jo vanvittigt. Det er som at lave frost i en vulkan. Det er sindssygt. Ah, men altså... Det er sygt. Og så står der fandme Steven Spielberg, executive producer. Det er jo vanvittigt, menneske. Hvordan kan man være så lang i sin karriere og sige ja? Det gør vi sgu. Så, så man nok for langt i sin Det er jo vanvittigt. Jamen okay. altså. Det var nu, og det, jeg sagde det til traileren. Jeg er ked af at sige det, men jeg sagde det til traileren. Jeg sagde, at jeg håber, Ulf Pilgaard dør nu. Mm. Fordi at der var en trailer, hvor Ulf Pilgaard blev skidt i hovedet af... Nej, hvor han, hvor han lå med Mikøndal i alle for fire, hvor jeg tænkte, hvis din karriere stopper nu, Ulf, så var din sidste bedrift i livet, da du var færdig med nattevagten, det var at lave alle for fire med Mikøndal. og det ville være en ærgerlig note at dø på. <laughs> men Steven Spielberg, han fortjener fandme at sige tak for den her gang nu. Efter alt det fantastiske, han har lavet så introducerer han så åbenbart ved at lægge navn til lige den her skodfilm, som vidderligt ikke engang mig, som kan finde kærlighed i alting. Jeg kan ikke finde en måde at forklare den på, hvor jeg kan lide den. Det er, det er sygt, og jeg, jeg kan forsvare alt andet. Fy for helvede, Steven. Ja. Det var ham, I snakkede om før. Ja, Stephen. det var ikke Stefan. Spelberg. St Ja undskyld nu bliver det rasende igen. Ja, men det var du er, det var du er rart en, at høre i ligesom begge to skud med nogle frustration for ja. jeg har jo siddet sådan lidt som det der skilsmissebarn, barn og høre fra begge sider af ja. at jeg ved at sådan hold nef, kæft, Det bliver det, far far er <laughs> det bliver uvenner <laughs> det bliver det bliver helt herinde, øh, når vi skal snakke om filmen. Ja. Altså Lars, jeg er også spændt på at se, altså Martin er jo en knækket mand jo. Ja, ja, og det er jeg nemlig. Det, det, det gjorde ondt i mit hjerte, at sidde ved siden af blev biograf. Jeg var det, ked af altså. det. Altså, jeg, Pernille, jeg, da jeg kom hjem til Pernille, jeg, hun sagde, hvorfor er du så ked af det? Og vi, klokken var jo to om natten ja. eller sådan noget. Mm. Og jeg sagde, jeg vil bare ikke snakke om det. <laughs> altså, og det er ikke engang fordi, men det er fordi, at alt min barndomsnostalgi er gemt i de film. Alt min spænding og alt den følelse af, at jeg skulle ud og opleve det store lade kom tilbage den episke konklusion, vælger de kraft mig at skrive som tagline. Mm. Den episke konklusion. Hvad bilder de sig ind, mand? Mm. Der skulle have stået, nu er der græshopper over det hele. <laughs> Hvad er det for noget? Det er Hvad er det for det noget? Men det har hele tiden været meningen, at de skulle gå bigger og bigger teeth. Sk Verden er brudt ud i gas, der og dinosaurer overalt. Men øh, der er også sådan nogle små forkylling, der flyver rundt og slår øh, afgrørende ihjel. Hvad er det for... Det er jo fandme, det er landmandens vareridt. Det er, hvad den ja. film er. Der sidder en landmand og tænker, hold kæft, det var uhyggeligt. <laughs> det, er jo det, det er jo fucked up. Amen altså. Karl Stikker, vi, vi elsker den film, ikke? Ja, alle andre, de sidder bare... Landmand søger mareridt, skulle den hedde. <laughs> fucking taber film, mand. Amen oh, altså. Hvad ja, synes du, Lars. Uh, uh, uh. Og ikke en eneste gang får vi lov til at høre det der. Er det ikke sikader? Er det ikke græshopper, der laver de der lyde, når der er en dårlig joke? Det er jo derfor, de er der. Det er jo fordi, de er en stor dårlig joke. Så i stedet for at lave lyden, så er de bare vist, det her det er dem, der spiller det soundtrack. Ej, <laughs> ja. hvor det er vildt, det den at en trilogi, en, en franchise startede af myg, slutter med græshopper. <laughs> ja, på en måde slet oh, ikke full circle, men så alligevel lidt. Det er, det er faktisk, og det, er, det er den eneste måde, man kan sige, at er okay. Det startede med en myg og sluttede med en græshop. Tak skal I have. Okay, jeg har faktisk, <laughs> <Da, da, da. laughs> jeg har faktisk et spørgsmål. Du, du havde jo forudset, hvordan åbningen af den her film skulle være. Ja, fordi de havde teaset og teaset og teaset, og, teaset, og jeg ved ikke, hvad der fanden de billeder sig ind. Fordi for det første, det der uh, is Catched, med øh, hvor de er ude at fange fisk og der så kommer den der mosasaurus og vælter båden. Det er footage fra Toren, som der bare var låst som deleted scene på Blu-ray. Er det rigtigt? Ja. Jeg var sådan jeg jeg så sådan. <laughs> jo, det er, jeg, er det. Set det. Det er, er det. Før. Og, øh, og <laughs> uden at lyve alle klippene fra øh, intro hvor man ser dinosaurerne interagere med rigtige mennesker, det er fra den gratis kortfilm Battle at Big Rock, som kom mellem Fallen Kingdom og Dominion som en... mens du venter. Kortfilm. Alle klippene. Selv vinklerne. Og det er også derfor, de siger Big Rock National Park. Det er for lige også at få folk til at nå. Hvis I ikke har set kortfilmen, så er det, er det her, at det ligger tæt på Lockwood Mansion. Så alle de klip i hele introen, havde vi set. Det jeg havde set, det jeg havde set frem til, det jeg havde hørt skulle ske, det jeg havde forudset, det jeg tænkte ville ske, det var, at vi så... 35 millioner år siden, eller hvor langt? 65 millions, det er 65. 35, man kan kende på det, det er med et tretal. Men 65 <laughs> millioner år siden, der ser man en myg flyve rundt i Jurassic-æren, så vi for første gang nogensinde i en Jurassic Park-film for at se rigtige dinosaurer. Vi får et tilbageblik, vi får at se, hvad kan visuals? Hvad kan de egentlig lave nu? Hvor smukt kan det blive? Vi har hele den her fantastiske fucking scene, hvor alle Jurassic Park-tingene øh, er væk. Det er bare rigtige dinosaurer. Og den er lavet. Jeg ved ikke, hvor den er henne nu. Uh, den blev lagt ud, og alt muligt. Den findes. What? Så lander der en myg. Den lander oven på en T-Rex. T-Rexen bliver bidt. Nej, i det, man tror, at myggen lander, så løfter den sig lige igen. Så kommer den der kæmpe store gigan også og der og slår T-Rexen ihjel for at vise, at der er en A-Predator, der er endnu større end T-Rexen. Så lander myggen oven på den døde T-Rex, suger blodet, T-Rexen blinker, back to present day, og så ser man T-Rex bryde ind i en, en biograf. Mm. Så den fucking myg, vi ser 65 millioner år siden, det er den myg, der er i John Hammonds stok. Det er ja. det første Amber-stykke, ikke? Det var væk. Det, det var, vi, var, vi blevet lovet. What? Det findes derude. Jeg tror, man kan finde det på YouTube. Det, det var sådan en... Hvad hed det der biografer der, der er over i, i København? IMAX. IMAX Special, som blev vist før et eller andet. Der var den som sådan en, så folk de fortalte om, de havde været inde og se det. Er det rigtigt? Det var sådan en minutter. Se de første minutter af Dominion, to år før den kommer. Og så var det ikke ja, med? Så var det ikke med, nej. Det var okay. forekyllinger over det hele. Jamen, øh, øh, ja, jamen for lige at, at, at komme med mit besøg på den. Øh, nu... Jeg har ikke været just... Begejstret for Jurassic World filmene Nej. Jeg synes de har været Jeg så den første og tænkte Okay, fint nok, det er ikke Jurassic Park Det er Jurassic World, ja. det er action Det er Fast and Furious altså, ja. det, det er ikke lavet for at vi skal øh, Embrace universet, det er bare Nej. lavet for At Spill mælke lidt shit. Yeah. Ja. Vi skal have lidt, lidt ekstra penge ud af en franchise Vi kalder den World, vi gør det lidt med action Så er det lidt mere her fra Danmark og her fra World kan se den Så vi kan tjene nogle gode penge, det gjorde den også ja. Så kom Fallen Kingdom som øh, i traileren Tænkte jeg fedt Gys. De lavede en sikkerhed De lavede en sikker ind med den første film De ja. lavede en gyser De gjorde det ikke De lavede noget, noget forvirrende Noget med nogle kloner Og sådan lidt Hvor jeg sådan tænkte Super Altså filmen var forvirrende og kedelig Videre Og så kommer Dominion Så da filmen kommer Det er trods for Hvor godt du sælger den så har jeg sådan... Jeg har luret den. Altså, ja, det er lort. De tager, de... Og det havde alle andre luret. Ja, de tager den ingen retninger. Altså, den, den vil ikke noget, den Jeg kunne bare ikke forstå, her. vi bare... Kan du huske, jeg sagde det? Hvordan kan vi være et sted i 2022, hvor hele verden lader så noget ske? Ja? ja. Det er pengene, der taler. Har du fundet den? Jeg sidder her for tøj og andre og kuldegysninger. Jeg er lige ved at se det nu. Og ved I hvad? Det er ikke bare... Den ligger ude på YouTube. Den ligger med. På Jurassic World's egen YouTube-kanal for, for seks måneder siden. Hold nu kæft. Og, så er det, ja. man, og det er ligesom du beskriver yeah. det, Martin. Åh, yeah. uh, det er fedt. Ja, altså, jeg sidder her og får ind yeah. over, hvor dumt det er. Ja, ja, det er dumt. Det er det. Er det. Men altså lige for at vende tilbage. Ja, undskyld. Jeg, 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 jeg tror, <coughs> jeg ved godt, at det her det bare ville være endnu en dum actionfilm. Ja. Så jeg sætter mig ind der, så, så ved jeg bare, at, at det er en Jurassic World. Ja. Altså, jeg har Jurassic Park hvis jeg vil se Jurassic Park. Yeah. Nu ser jeg den her, for at set dem, kommer ikke til at se den igen. Så med den på, så var jeg egentlig sådan, jeg var faktisk underholdt. Altså sådan, jeg var faktisk sådan, det, det er sgu meget sjovt, han kører, kører race, på en motorcykel, som James Bond, med nogle dinosaurer. Yeah, det er meget yeah. cool. Ja. Yeah. Han kører uh, nærmest mod dinosaurerne, ikke? Hvad? Han kører nærmest mod dinosaurerne. Race, ja, det, altså. Yeah. Ja. Ja, altså, yeah. de, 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 de slås om, hvem der kommer først. Yeah. Uh, det er sgu meget underholdende. <laughs> Alan Grant vender tilbage, med Alice Adler, det er sgu meget underholdende. Er det ikke noget med det Chris Pratt, der skal spille Mario, lægge stemme til Mario? Jo. Så manglede han jo vidderligt bare, mens han kørte lige sådan en bananskrælle mm. ud. Ja, det kunne være fedt. Ja, sådan Mario kart -agtigt. Sådan en reference, fordi... Det er fordi, ja, de har vurderet, der er referencer nok. Ja, ja. <laughs> der var, ja. de tænkte, der er ikke, plads til flere nu. Der er ikke plads til, flere, ikke nu. Plads til flere nu. Og så var, ja. så ja, ved den på, så var jeg sådan, jamen, det var en super... Ikke super fin, men det var en fin actionfilm uh, underholdning. Uh, hvis du kunne lide Jurassic World, hvis du kan lide Jurassic World, Fallen Kingdom, og ikke gå op i universet. Så kommer den ikke til at skuffe Den er måske lidt lang Men den kommer ikke til at skuffe øhm, Hvis man er, kan lide Jurassic Park Inklusive mig selv Så, så lad være med at se den Nu har jeg set dem alle sammen Jeg kommer ikke til at se dem igen Vedmindre vi bliver sat i benlås Om et år Eller whatever Og skal ja. se World Og uh, Fallen Kingdom øhm, Hvilket jeg har en point til, til Hvorfor ja. vi godt kan gøre det uh, Senere til sidst Så ja. jeg slutter min, min snak af med I forhold til hvornår jeg skal rangere den Ja tak. Øhm, Jurassic Park <coughs> Der findes en der findes en film, som er perfekt, som, som man ikke behøver at pilve, og så findes der en masse andet øh, ekstra. Nede, to af dem. En af dem er rigtig gode. Den tredje er super fin. Og så er der de her tre sidste World-film, som er til børnene. Hvis dit barn ikke har lyst til at se en, du er jo gammel, så kan I sætte World på. Og så er det ja. underholdning. Chris Pratt er med. Han smider garanteret trøjen op til flere gange. Det kan jeg ikke huske. Det er fin underholdning. Og det er, det. Og det, det, er ja. det. De kan ikke genskabe magien med Jurassic Park. Nej. De kan ikke genskabe Steven Spielberg magi. Fordi Steven Spielberg kan ikke engang selv genskabe den magi. Mm -hmm. Så det er sådan, hvis man gerne vil se en actionfilm med dinosaurer, så er det en actionfilm med dinosaurer. Må jeg komme med noget indskudt? Nu sidder jeg og ser de her fem minutter af filmen, som Martin rent ja. sagde er med. Og det er en ting lige præcis det du beskrev. Ja. Jeg hader det endnu mere nu. <laughs> Fordi at flere af de punkter Den starter ikke ud med 45 65 millioner Den siger efter at myggen har taget Så står der 65 millioner år senere ja, og Men er Også fedt også nok modtaget. Ja, også fedt nok <clears throat> ja, Mens den lige kører fortsat her ja. For eksempel Det Jeg Brokker mig over Med den sidste kamp Løser den scene her For den her etablerer konteksten for den, den sidste er kamp. Er stærkere. Ja. Ja, det, var, det, var en det er to konkurrerende. Ja. ja. Præcis. Altså, det var sådan... Den døser ikke filmen, selvfølgelig. Nej. Men hvor jeg bare sidder og tænker, de ja, du... af de punkter, som jeg havde, det er bare sådan, I har dem lige der, I får etableret et andet ting, som jeg heller ikke fik sagt. Det er også det her med, af en eller anden årsag, jeg ved ikke, om det er noget grafisk, eller hvad det er. Og nu siger jeg lige ved noget, som jeg havde sagt, jeg ikke vil sige mere. Men det, jeg føler ikke, at dinosaurerne eksisterer i den her verden. Nej, her. Der er heller, et eller andet mig. grafisk, der, er noget der gør, at det er bare ikke. Og det er første gang, jeg føler, det er længe. Jeg ja, føler, at det er e sat ind. Altså, ja, og, og, og altså, det virkeote, virke, virke, virke virkelle, vi, virkelle, virker, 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 Wicked, wicked, wicked motherfucker. Det virker virkelig, som om, at de har prøvet at tage nogle scener ud, for at de om et halvt år kan sige, Extended Edition. <laughs> jo, 100%, for det kommer jo med, Extended Edition. Ja, ja, præcis. Det, det sjove er jo, Morten, at de laver filmen sådan, så du ikke behøver at se de to andre. Men du er fandme nødt til at læse og se alt bagom. Yeah, og vis. IMAX Exclusive og fat, ekstra yeah. scene, yeah. hvor Hammond han står og fortæller, yeah. og du connecter det hele. Det skal du se. Yeah. Skal du behøver ikke se de to andre, men og du skal kraftigt... Du købe indenfor. legetøjet, hvor baggrundshistorien <laughs> ja. står bagpå. Ikke? Du skal spille Fortnite-spillet for ja. at få introduktion til... <laughs> og uh, og vi gik lidt ved hans nervescene. Og det, altså, den her T-Rex, det er bare, hvis folk ikke har set det derude... Udover det, Martin han beskrev, så er biografen her, det er det sådan en øh, drive-in bi drive bio. Og igen, for det første så den, den anden scene der, øh, der fem, for 65 millioner år siden, der virkede rent faktisk som om, at dinosaurerne eksisterer i den verden. Så de, de har jo kunnet løse det, i hvert fald på det tidspunkt. Men lige præcis den scene her, hvor der T-Rexen vader ind, den giver os fornemmelsen af faren ved at vi har dinosaurer i verden. Vi hmm. tror, vi kan leve vores liv, som vi normalt gør, etablerer det også i filmen, men i filmen vi får, der er det mere sådan, når den er der sød, vi <laughs> klapper og får den, ligesom du siger, ligesom vi fodrer en, her hjemme i Danmark, eller i, bare i verden. Øhm, hvor her, jamen, hvis du sidder og hygger dig, og snaver øh, til en drive-in bio, som er det, man gør, jamen så risikerer du at få bidt hovedet af en Tyrannosaurus rex. Var det ikke noget med, at de har også ude at sige, at Jurassic World Dominion vil tage, drage paralleller til verdenssituationen med jo. corona og sådan noget. Jo. Kan vi vide, hvor meget er det, de sådan har spontant har måttet ændre i sidste øjeblik? Det var det. bare der hvor de tog den der hasmetiske dragt på, da de skulle ind til græshopperne. Var den. det bare det? det? nej, det tænker jeg. Nå, nå, Det var bare så, de kunne få lov til at optage. <laughs> så kan de have ja, dem på. Det var bare ja, hvad med, I skal have dem der på? <laughs> ja. Men Martin, ja. hvordan skulle filmen have set ud? Ej, hvor er I søde, I spørger. Hvad bare det, hvis du har tænkt over det? Ja, jamen... Øh... <laughs> jeg har forberedt mig. Det er fordi, jeg kan her, godt lide at være... Jeg lægger lige mine, note, mine små få noter på bordet. Ja. Jeg vil tage min fortællerstemme på, og så vil jeg sige, at... Uh... Øh, det her, det er første gang, jeg tager noget med, der ikke er, øh, hvor jeg ikke er sikker på, at jeg er stolt endnu, for jeg har ikke læst det igennem, jeg har bare skrevet det i bussen på vej herover, og jeg har en bustur på 18 minutter, så det her, det er 18 minutter, og jeg vil sige, jeg sagde jo godt nok, da vi var inde at se i filmen, så skriver jeg lige en træer, men jeg blev først mindet om det, da du skrev til mig i dag, skriv lige en træer, og de første to og en halv time gik jeg med tanken om, okay, men jeg omskriver lidt i den træer, der eksisterer, altså jeg, jeg fjerner græshopperne og sådan noget, ikke? Men så tænker jeg, at jeg kan jo lige så godt skrive en helt ny Jurassic Park-film, bare som jeg gerne ville have haft den. Mm. Og det er en blanding af mig, der læser op, og så nogle citater, der bliver sagt på engelsk, og så er det også sådan lidt det, der hedder regibemærkninger. Men nu prøver vi. Hvad er regibemærkninger? Ja, men det tør jeg slet ikke øh, kommentere på, fordi min kæreste er manuskriptnørd. Men det er <laughs> nogle, nogle øh, bemærkninger, der fortæller lidt om univers, altså som, som kan for eksempel være i et, i et ødelagt hus på en mark. Ah ja. ja hvor ja. det er sådan en blanding af fortælling og manus. Så her kommer Jurassic World, og de har fået lov til stadigvæk at hedde Dominion. Classic World Dominion. Gennem et nyhedsmedie ses en sammenklip af dinosaurer, der haver landet. Det sluttes af med et spik, og det skal siges, at det her klip med dinosaurerne er helt nye materialer og ikke bare genbrugt fra Big Rock. Derudover er der 35-40 klip, der bare bliver shufflet igennem. Du, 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 du. Spikket siger så, det var så dagens dino-relaterede hændelser dagens. Der sker meget hver dag. Der skiftes kanal til en krisekanal. 1, 2, 3 og så videre. Krisekanalerne, de viser, gør det selv tips til folk om, hvordan de skal gemme sig for dinosaurer, hvordan de skal kæmpe mod dem, hvilken type, der spiser kød, hvilke typer, der kan det ene og det andet. Vi er altså i et univers, hvor dinosaurerne hersker, og hvor mennesket skal på flugt. Der er forbi et klip af den kinesiske mur, der vises, at den er under genopbygning, og at den netop holder dinosaurerne adskilt fra menneskerne. Det er i Jurassic World. Ikke bare noget med endnu en USA-stat. Vi gider ikke mere. Nu er der gået fem år siden, at verden indså, at mennesket ikke længere er toppen af fødekæden. Det resulterede i, at der er blevet lavet en masse fristeder i høje bygninger, kældre, store skibe og afsidets områder i et af disse fristader, placeret i en skyskraber med tusindvis af tilskårede vinduer, hænger en kvinde og spraymaler bygningens nye navn, der er sat oven på det gamle skilt med navnet Empire State Building. Bygningen hedder nu officielt The High Height. Kvinden går ned ad gangen og råber, Dad, it's up! Ian Malcolm smiler til sin datter. Bum, hende fra toren. Ian Malcolm, The world has gone back to gatherers and hunters. Så får vi et klip, hvor vi ser gode gamle Billy. Billy, som var med i træerne og var Alan Grants kammerat, som stjal et raptoræg og byttede ud med sit kamera til sidst reddede dagen. Billy står i en ørken og forklarer nogle bevæbnede vagter, der er etableret murer omkring, altså det er det, han forklarer. Hold kæft, jeg er dårlig. Der er etableret murer rundt om øh, store skovområder for at holde dinosaurerne inde. En stemme afbryder ham og siger, What my young friend here is trying to say is, there's dino cages and there's buffets. Alan Grant smiler skævt på den måde altid. Alan Grant altid smiler skævt på en Jurassic Park-film, fordi det er det, vi kender ham for, fordi han har set ud på karakterplakaten, lige siden vi begyndte at ønske, at han var med igen. <laughs> øhm, så klipper vi igen. Owen, som er hovedpersonen i World og i World 2, og nu også i World 3, driver på heste en flok dinosaurer mod et skovareal, der viser sig at være et bur. Han kommer hjem til Claire, der bruger sin enorme viden om Jurassic World, samt Macy's tankegang til at designe disse bur mure, barrikader samt mere, og hvad der skal være i disse områder for at sørge for, at dinosaurerne ikke har nogen grund til at bryde ud derfra. Noget godt var der kommet ud af arbejde for Jurassic World gennem alle disse år. Der er klædt røde zoner, som er byer, der ikke kan reddes. Ellie Sattler og Sarah Harding bliver pludselig erklæret missing in action. Sarah Harding var Ian Malcolms ekskone i toren. En af disse røde zoner er Røde zone New York, hvor Sarah Harding og, øh, og Ellie Sattler er erklæret missing in action. Der lander en helikopter ved The High Height. I den sidder Alan Grant. Ian tager plads ved siden af Alan og siger, This is chaos theory as it finest. Ian og Allan begiver sig ind i byen og forstår straks, at dette ikke længere er deres terræn. Alan Grant siger, I always hated New York. Ian Malcolm siger, this is no longer New York, it's Jurassic Park. Alan siger, you mean Jurassic World. Inside joke. Sjovt. Efter flere vilde møder med nostalgiens tænder, smukt billedsprog, står de over for en ting, de begge har prøvet før, nemlig bigger more teeth, why do they always have to go bigger, siger Ian Malcolm så. Og det er så, fordi jeg ikke har givet at definere, hvilken type dum dinosaur de har fundet på den her gang, fordi den med strusen selvfølgelig er ude, men det kan være en anden stor, tyk, dum dinosaur, måske med påsatte at eller et eller andet, der gør den helt fucked. Allen um, Alan siger, call help, og Ian, han ringer Mayday via en gul satellittelefon. Jurassic Park 3. Alan sætter ild til et nødplus for øjnene af Ian. You have to save them, siger Alan mens han langsomt løber væk, mens den store, nye monster sætter efter Alan. Og hans sidste skrig vidner om en smertefuld død. Endelig et tidspunkt, hvor man kan få lov til at græde, når man er Jurassic Park-fan, fordi Alan dør. Ian græder og slås ud af rollen som humoristisk filosof. Vi siger lige nu har vi altså en knækket mand på samme måde, som jeg var, da jeg var i biografen. Ian er ikke længere bare the funny guy. Han er nu sur, træt af verden og vil ikke mere. Han finder frem til Biosyn-laboratoriet, som har været teaset i de andre film, hvor Sarah eller Ellie er omringet af raptors. Begge kvinder skriger i kortet, at de ser ham, Ian, og den ene af de tre raptor vender sig imod Ian. Og da den lige skal til at hoppe på ham, sker der selvfølgelig det, at vi skal have dem forenet. Derfor springer Owen ind foran og siger Easy Girl, og Blue adlyder selvfølgelig. De fire mennesker løber samlet ind i en elevator, der automatisk er kommet op fra Byersens hemmelige kælder. Der skal være en hemmelig kælder, det er det, der hedder Resident Evil-teorien. De kører nu ned i kælderområdet, hvor der ses rummaskiner overalt. Meget i stil med første gang Ian, Ellie og Alan mødte Jurassic Park. En mand går dem i møde, og ud fra mørket kommer en langhåret asiatisk mand, der siger, There are still no animatronics here. It's you, siger Ellie, og Dr. Wu forklarer, at det aldrig var meningen, at mennesket skulle opleve dette, men evolution is unstable. Ian knækker og er meget voldsom her i nu, og han sagde, I told you. Life finds a way. Og så trykker han på en knap, en af punningsbuerne åbner, derefter råber han 'run', og en flok raptorunger, der netop er udklækket, springer ud i hovedet på Dr. Wu. Henry Wu ligger nu på gulvet med frygten stående ud af øjnene og indvoldene hængende ud af hans åbne sår i maven. Han vil have den vanvittige smerte til at forsvinde. Han vil bare dø. Dræb mig, råber han til raptorne. Men ungerne, der langsomt mesker sig i hans organer, simply denies him that. Det er nok min bedste reference nogensinde, fordi da de spørger i Jurassic Park, så siger de, how do you control that they're all females? Oh, they only need that Jimon Jean and we simply deny them that. Så so he pr tried to play God but was uh, killed by his own creation. Og det er faktisk sådan han dør i uh, i bogen. Han dør i etteren. De står på toppen af en bygning og venter på uh, at kunne komme ud derfra, da uh, Owen har signaleret til uh, en god gammel uh, ligegyldig kvinde, uh, at uh, de skal hentes af en helikopter. Men der dukker deres gamle nemesis Rexy op. Gode gamle kvindedinosaurer fra første film, der lider af mange arer og har været igennem lidt af hvert. I det hun dukker hovedet op og skal til at naps dem, bliver hun bit i nakken af den nye onde store. Den nye onde store bliver heldigvis skudt ned af helikopteren, der baf, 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 der ligger an til landing. Det begynder at regne. Det er mørkt. Rexy, den store majestætiske alfa jæger, sat til i ar og sår, knækker sammen og prøver at rejse sig igen. Men det lykkes ikke. Hendes hoved rammer jorden, og øjnene flækker. Hun udstøder et sidste rungende, men svagt brøl. Sarah Harding lægger hånden på hendes skældede hoved og siger, You can rest now, girl. Ian Malcolm kigger på sin gamle, skøre kæreste og siger, We are on our own now. Der høres en svag hoste, og Alan Grant kommer selvfølgelig godt gående og siger, I'm not dead yet. Alan og Ellie kæser, det skal de jo. Og Ian siger, I will normally not correct myself, but allow me to, hmm, um, uh, how should I phrase this, um, uh, love finds a way. End credits. De sidder selvfølgelig i helikopteren, ligesom altid. After credit scene. Boom. Og lige uh, meget vigtigt og de har købt licensen til at spille det? De er sp spiller det rigtige musik, og øh, bare lige for at skulle gøre det helt perfekt, så virker øh, Alans øh, sikkerhedssel, så han må parre to hunder i stedet for en og øh, En kvinde sidder ved en pc og ordner noget. En mand i jakkesæt råber Kom nu, Lex. We are late for the wedding. Det er Tim, der råber det til Lex, oh, som er børnene fra etteren. Et I'm coming, råber hun. De går på en grusstrig, og Tim træder på dyr han kigger ned og opdager at under hans sko er en stor klam græshoppe. Tim kigger ind i kameraet og siger, that would have been pretty stupid, wouldn't it? <laughs> Slut. Det, det er Jurassic ja. Ja, det blev lidt rodet, men uh, det er min version. Den er Den er glad. Den er god. Den ja. er meget bedre. Den ja, den er meget bedre. Den giver den giver den Jeg synes egentlig at hvis det er, at man uh, hvis man hvis folk derude de tager nogle af de punkter jeg sagde og kritiser ja. den her for så, så, besvarer du egentlig mange, eller ikke besvarer, men hvad kan man sige, der er ligesom, det er løst i din del af Ja, man kan i hvert fald sige, at det, det, den får afsluttet de ting, der er blevet sat i gang, i stedet for at sætte gang i nogle nye ting, mm. vi ikke har tid til at få afsluttet. Det er ikke, fordi det her er en god historie overhovedet, det er 18 minutter, men vi, jeg ville gerne have haft, Jurassic Park var blevet til en, en verden, hvor mennesket er for sig selv, og dinosaurerne er for sig selv, og at der så selvfølgelig kommer de her klassiske, nu er der nogen, der skal sendes ind til de andre, mm. eller nu bryder det her hegn ned, eller nu gør der et eller andet. Så vi ligesom har den her helt klassiske, der hedder, vi skal ikke løse noget, det er for sent. The bunny is out of the box. Vi kan godt dræbe en dinosaur af gangen, men så er vi tilbage til, til hvad hedder den The Walking Dead, hvor at, så er der 7,7 milliarder zombies, der skal skydes. Mm. Øhm, og, og alligevel er der ikke supplies af det ene og det andet nok. Vi er i en ødelagt verden, og den vil være så hurtigt ødelagt, hvis der rent faktisk på toppen af Empire State Building sad... Tyrannodanus et eller andet øh, flyver, eller der bare kunne hapse med, hvem de ville. Der ville aldrig være nogen, der gik ind på en app og downloadede en, en, øh, en øh, gik ind på en telefon, downloadede en app til et løbehjul, tog en hjelm på, gik ind og tilføjede deres betalingskort, <laughs> scannede en QR-kode på toppen af et løbehjul, stillede sig op på det, og så valgte at køre væk fra en dinosaur. <laughs> det er vidderligt. Øh, altså, det er jo... Det er jo opsummering af, at alt det her, det føles som om, at det var en af de billige reklamefilm, der også var dengang, der var Jurassic Park for et produkt. Mm. Altså, dengang var der Jeep-reklamer, eller Ford Explorer-reklamer, hvor det lige var sådan, åh, der er en dinosaur, men hvor det her, så er det, så er det et eller andet løbehjulsreklame, så er det her en Starbucks-reklame, så er det her en reklame for et, altså, det, det virker som om, at man har haft et, et, et øh, spillefilmsbudget, man har haft et reklamefilmsmanuskript. Øh, manuskript, Altså, ja. det virker latterligt. Martin, bare lige min ja. sidste kommentar, inden vi uh, skal til at, at komme med vores uh, closing words. Uden at... Altså, sådan, det overordnede set, det jeg godt kan lide ved din version her, også som jeg kun har skrevet på 18 minutter, og det, og det er ikke sådan de små ting, det jeg føler, at du har fanget essensen af, hvor, altså, hvordan konsekvenserne af tidligere film har indflydelse på den nuværende film, og hvordan det på en måde bringer karakterer sammen. Yeah. Men på den måde, at det er jo hændelserne ved, at dinosaurerne er på verdensplan, der gør, at de gamle karakterer kommer i kontakt med de nye Præcis. karakterer. Og ikke fordi, at man skal trække den ene gamle karakter hen til den anden gamle karakter, og sige, jeg bliver nødt til at, at have den hjælp til de her kæmpe græshopper her. Og så trækker de dem tilbage igen, og så fører de dem klask sammen i en bygning, hvor de så mødes. Yeah. Wow! Det er ikke sådan, man skal gøre det, hvis man vil lave fanpleasing. Det er der ikke noget, som helst i. Gør det nu bare ordentligt, og lad os historie og narrativ yeah. i filmen drage de her karakterer sammen i stedet for at yeah. klaske dem sammen. Og det var derfor, jeg synes, at din Udgave, meget bedre. Din ja. film ville egentlig også kunne fungere uden World, altså i ja, teorien. nemlig, det kunne godt have været en Jurassic Park 4. Ja. Mm. Og, og det, der er så gør mig så ondt ved det, det er jo, at jeg ved jo godt, at det her det er noget magtværk, det jeg lige har lavet der, men det er ikke noget magtværk, at vi mangler at se øh, øh, Ian Knæk. Altså, vi mangler at se et menneske bag den her dumme... Øh, han, er jo nærm han spiller jo nærmest Peter Mygen. <laughs> altså det er jo det er Bare Peter Myggen hele vejen igennem og, og det der irriterer mig Det er jo at vi, hvis Den eneste måde vi kan se alvoren blive skudt ind i hovedet på ham Det er hvis vi giver ham Noget der er så alvorligt At man ikke længere kan spille sig igennem den Og dinosaurer der ruinerer hele verden var ikke nok Det vil sige det er tab fra en nær Og det, at det så er Allan I stedet for hans datter i min historie Det er fint nok Men, men at tage nu noget fra ham Mm. Men for fanden i helvede, tager nu også noget fra os. Mm. De tager intet fra os. Rexy overlever, Owen overlever, Macy overlever, Claire overlever, Alan overlever, Ellie overlever, Ian overlever, Owen overlever, Dr. Who <tryk> Wu overlever. Der er vidderligt ingen karakterer, der dør. Selv franskmanden fra Lupin-serien, ja, ja. får lov at overleve. Begge hende, den skurk med laderjakkesættet, overlever. Hende, nye flydame, overlever. Den eneste, der dør, er den eneste dum, onde Steven Jobs. Altså, det er jo Steve Jobs. Uh... We got Dotson over her. Dotson dør. Han bliver dræbt. Alle andre overlever. Ja. Som minimum havde man da forventet at ham, der har været skurk, lige siden start af, ikke bare for en karakterudvikling, der hedder, og nu er jeg god igen. Jeg går ud i en græsmark og sætter en lille lidt fri, og så... Haaah. Hvad er det, I laver, mand? I slår nu nogen ihjel. Det er en dinosaurfilm. Vi har altid mistet karakterer. Vi holdt af. Sådan er filmene bygget op. Det, det er udemodståeligt klamt, at de vælger, at, at ikke en af legacy-karaktererne dør. Altså, der kommer ikke flere med de tre... De har de simpelthen ikke budget til efter den her fiasko. Mm. De er ikke, der er ikke nogen af dem, der siger ja til at være med igen. Få nu en af dem til at ofre sig, så de andre to kan finde hinanden. Og det er Ian, der skal ofre sig, fordi han har været den, der har været mest untouchable. Han har været den, der har været mest... Nu skal han træde i karakter og ofre sig. Jeg gjorde så, at det var Allan i stedet for, fordi det var sjovt, han fik så også lov at overleve alligevel. Men, men tanken er, Giv os nu den der følelse. Jeg havde ikke et eneste øjeblik i den film, hvor jeg kunne græde. Det eneste tidspunkt, hvor jeg tænkte, skal jeg fælde en lille tårn nu, det var, da T-Rexen døde fake. Men ikke engang på en skærm på 76 milliarder tommer i det nyeste lyd og det nyeste billede, kunne jeg se, om den havde DR. Mm. Jeg kunne ikke kende, om det var den T-Rex fra etteren. Det kunne jeg ikke. Og, og altså at at skulle huske på, at det er altså hende, der er hovedkarakteren. Det er hende, der er i logoet på alle seks film. Ja. Det, det er fandme vanvittigt, at man så ikke i det mindste slutter hende af med at blive det skelet, hun har været i logoet på alle seks film. Lad hende nu dø, så hun ligger som det logo. Ja. Og så havde de valgt at lave Harry potter logo til den her. De starter med at zoome ind på logoet, ligesom Warner Bros. har gjort med, med Harry Potter, hvor man zoomer ind på en tekst der krakelerer, hvor det er sådan, hvad fanden laver I, mand? Hvad er det for noget? Det er jo sindssygt. Ja. Jeg synes vidderligt, set fra et manuskriptmæssigt synspunkt, og det har jeg ikke noget at udtale mig ud over andet, end jeg, jeg, jeg synes, jeg har... I sagde det på et tidspunkt så fint. Det kræver så så mange timer at være ekspert i noget. Ja, det var det. Nice. Og de timer har jeg lagt bare Jurassic Park. Mm. altså, Og jeg synes, det er vanvittigt, at man ikke... Altså, hvad er det for... Det, er jo, det her der, det the, the Movie of Missed Opportunities, er det ikke det? det er jo mm. vidderligt, en, en film, hvor det kunne have været så meget mere. Men vidderligt, så endte det bare med at være... In, altså, introducere græshopper. Og med de ord, yeah. skal vi have rangeret den her film. Jeg vil jeg gerne have, at I rangerer både den og min. Ja. <laughs> <laughs> Vores rankering går som altid fra skal den som vos bånd på loftet. Skal den bare streames? Skal man købe den på Blu-ray? Eller skal den i Hall of Fame? Og jeg vil gerne ligge ud. Jeg har to ting. Jeg vil sige, jeg havde skrevet en ting ned, men så, så fik du mig til at tænke på en ting mere. Som jeg måske har glemt nu Jeg skal lige tænke Hvad var det du sagde som Noget af det sidste At, uh, missed at vi skal slå nogen ja. i opportunities Ja til slå Nu nogen. har jeg Jeg kan huske yes. det nu Movie of missed opportunity var er det han sagde Ja Det er ikke det jeg vil sige No. You had jeg one vil job sige, You had one fucking job mm. Hvordan Kan man skyde Forbi Med at lave En actionfilm Den her den prøver at være Alle changer på én gang men som minimum, prøv at være en actionfilm. Det burde være det nemmeste i verden at lave en actionfilm med dinosaurer. Men det er en af de ringeste actionfilm, jeg nogensinde har set her. Og Lars... Og du har set Tekken 3, det siger jeg lidt. Ja, jeg havde ønsket, du havde sagt noget andet. Fordi jeg skal bruge en gammel reference fra ja. et podcast, så den faste lytter derude, der ikke er Martin, håber jeg, kan huske, tilbage til Kingsman 2. Jeg kan ikke husk, uh, hvad den The Golden hedder. Circle. The Golden Circle. Det er lang tid siden. Jeg havde faktisk glemt, at vi havde snakket om den. Lars har muligvis lige sagt det. Han har allerede glemt, at vi har snakket om den film. Ja. Mm. Lars, det du siger i det her afsnit, der overvinder mig til, at vi skal kyle den, som vi har i langt væk, det er, om et år, jeg har ikke lige genhørt afsnittet, så det er mig, der paraphraser. Ja. Om et år, eller om få år i hvert fald, ja. der er der ikke nogen at snakke om den film, og vi har fuldstændig glemt den. Og jeg havde også fuldstændig glemt den eneste, der kom, fik mig til at huske på det igen, er fordi, at den her film kommer jeg også til at glemme. Okay. Lige så sur jeg er nu, nej, altså, ja, vi, vi hygger os men lige så skuffet man i hvert fald er over filmen, over hvor håbløs den er, lige så meget kommer den her til at være ind af det ene øre, og ud af det andet øre. Mm. Jeg er ikke fan af Jurassic Park. Jeg synes, de første tre er nogle fine filmer, dem har vi haft om, men jeg er ikke en hardcore-fan, og jeg har ikke set World 1 og World 2. Den her film her, når jeg har set den næste dårlige film, så er den her glemt. Mm. Der er ikke nogen tvivl om, at det her magtværk til en film, selvfølgelig skal i Hall of Fame ja, over sådan. magtværk af yes! filmen. Men fordi vores rangering ikke går sådan så Jamen, de her, den det, der er ikke rigtig nogen regler. Som et ødelagt VHS-bånd. Og jeg er så ødelagt med respekt for gammel... Hvad hedder sådan noget? Det hedder... Nost... Øh, ja, no, ja, sådan noget... Vintage. Nost, vintage, ja tak. Ja. Med respekt for det, så er der gået bonsai i dag den her. Og alligevel så prøver man sådan <laughs> at presse ind igen og håber, at det går nok. Ja. Men det går ikke. Så, det går aldrig. Nej, men du... Du ligger den som øh, vhs bånd på loftet, du flytter, og så glemmer du faktisk at, og så du, glemmer at tage den med fra det loft, du har lagt den på. Ja. Og så 100 år senere, ja, er der så nogen, er der forvilder for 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 sig op på loftet, fordi det jeg gør inden, da jeg dækker loftflippen til, uden at fortælle det til nogen, og så fordi jeg, det folk, kan man. Så tænker folk, det var en, en mærkelig viking, der har boet her. Ja. 100 mærkelig år rune. efter, er der nogen, der ser malingen op i loftet krakkelere de tænker, hmm, det er underligt, det er sådan nogle lille linjer. De tager en lille taburet, kravler op, tager en kniv, skærer rundt og finder ud af, at der er en loftlæm. De tænker, hmm, de åbner loftlæmmen, tænder lyset, der er underligt nok, så vil det, fordi pænder er fra Ikea. <laughs> og du har besat den hele regning. ja, <laughs> det, det. Kravler langs det gulv, der er så fint lagt derude. Der er lidt mørk stadigvæk, sammen det, det er kun sådan en pære, og den blinker lidt, for det jeg tror, er trods alt 100 år siden. Og der får de øje på den. Der får de nemlig øje på den. Og udbryder. That's one big pile of shit. <laughs> de, de åbner. De tager pappet af disketten. Og desværre ser de, at den er gået i Og er død for evigt. <laughs> Ærgerligt. Det var en lang øh, vej til at sige den basket, vi var, som vi også på loftet. Og så piller de øh, Steven Spielberg ned, der har hængt sig i bondsalaten lige ved siden af. Med ordene undskyld tatoveret hen ja. over maven. På dansk ja. og på mit loft. Nemlig undskyld for Schindlers List 2, som kom efter den her kæmpe succes. Ja, ja, ja. Martin, du får lov til at slutte af. Så Lars, yes. hvor skal den placeres? Jamen, jeg øh, takker for referencen til en øh, episode, jeg har glemt, vi har lavet til en film, jeg havde glemt, der eksisterede. Jamen, øh, jeg lovede jo, at jeg vil øh, binde en lille sløjfe på min knude i forbindelse med min rangering af den her. Øh, du siger noget, Martin. The movie yeah. of missed opportunities. Ja. Yeah. Og det jo, var jo ret meget det, jeg følte dengang Rise of Skywalker udkom. Mm, det er rigtigt. Jeg havde ja. ikke ikke nær så stort et had, som du har, øh, som I har til den her film her. Det havde jeg lidt en, en my af, dengang Rise of Skywalker udkom. Jeg var også ekstremt skuffet over det, jeg fik i forhold til de muligheder, der var for at binde sløjfe på den her Skywalker saga. Altså det var det samme, The Skywalker saga ends her. Og det stod her på dansk. Um, så jeg, jeg føler også, at det var sådan en stor bunke lort, som de har bygget fem, nu seks film op til det her, og så slutter de på den her måde her. Um, så jeg har absolut hadet Rise of Skywalker, da jeg så den den anden gang. Yeah. Spol to år frem i tiden, fordi jeg havde set Jurassic World Dominion og tænkt, den var sgu da fin, <laughs> underholdende. Og hørte reaktion fra jer, af, som jeg godt kunne mærke, at okay, okay folk er meget skuffede over den. og kunne se, at folk var meget skuffede over den. Så tænkte jeg, nå, men altså, hvordan fanden kan det være fin underholdning? Altså, det er jo bare Jurassic World. Og så, klikker klikkede det for mig og tænkte, det er bare Jurassic World. Det er jo sådan, folk har det med Rise of Skywalker, Force Awakens og The Last, Last Jedi. Det er, det er bare nogle ekstra Star Wars film. Det er ikke Star Wars filmene. Så tænkte jeg, nu sætter jeg, jeg skulle lige Rise of Skywalker på med den på. Med samme hat, med samme briller, jeg havde på, da jeg så Dominion. Nu ser jeg Rise of Skywalker og var sådan, ha, huh? det var faktisk underholdende. Det var faktisk en fed actionfilm. Det var faktisk en fed sådan, Star Wars film. Det er ikke en god Star Wars film. Den bidrager ikke særlig godt til historien, så den står jeg og sætter pris på. Men hvis jeg sætter det til side, så er det sgu egentlig underholdende. Det fungerer sgu egentlig for rigtig fine. Fine referencer, sjove referencer, dumme referencer. Men det fungerer. Og det er lidt med sammen med den her. som øhm, så med den på, som en actionfilm, hvis du er almindelig filmgænger derude, stream den, hvis den er der. Lad være. <laughs> Men det er ikke en god hvis du skal se en Jurassic Park-film, så se Jurassic Park. Ikke se de her World. Det gælder dem alle tre. Nå Martin, må vi høre, hvordan du uh, placerer det her mesterværk. Mm. Of a pile of a shit. Ja, yes. mm. altså den skal bare ud. Ja. Det skal den... Øh... Ud at hænge på Hall of Fame, eller? Bare væk. Nå. Bare væk. Problemet jeg har lidt, nu ved jeg godt, nu kommer jeg til at sige lidt mere, som jeg har sagt, jeg ikke vil sige mere. Okay det er egentlig lidt, at, at fordi Martin, vi, vi to har været så negative, det er også vigtigt for mig at sige, at jeg, og det sagde jeg også, da at starte med, at i princippet, altså, jeg har ikke det, altså, grund altså, nu har jeg været meget, meget hård ved den i dag, men det synes jeg ikke, jeg har været. Altså, det, det er måske kommet sådan yeah, yeah, yeah. ud, men jeg håber også, at til jer, der så har set den derude, at I godt kan genkende nogle af de ting, jeg siger. Fordi at for, nu siger du Lars, at du kan godt tage det som en god actionfilm. Mit største problem med filmen er, at det kan jeg ikke. Mm. Altså for mig er det her ikke nogen god actionfilm. For hvis det var det, så var jeg bare lænet tilbage og havde spist nogle flere popcorn og tænkt, Nå ja, men altså, jeg er pisse ligeglad med filmene. Ja, for men du, mindste, du burde jo jeg... egentlig ligeglad med ja, ja, præcis. I det mindste har jeg fået en god actionfilm. Ja. Og det er nok der, altså, det, det provokerer mig allermest, for det følger jeg nemlig ikke, jeg fik. Jeg Føler jeg spillet lidt min tid, og det har jeg sagt. Nu siger jeg helt stille, indtil men, jeg siger hej hej. <laughs> men, men det er jo det, og det er jo det, som, som der er med den. Det er jo, at selvom du faktisk er over i den boldgade, det er, at hvis man har Jurassic Park rigtig nær, så det er en fornærmelse, det her. Og det er fuldstændig samme med, med, Rise of Skywalker for mig. Jamen, jeg har Star rigtig, rigtig nær. Jeg kunne rigtig godt lide det, det gjorde i Last Jedi. Jeg, Force Awakens synes, jeg var rigtig fin. Det var sikker, men det var rigtig fint, og det bidrog til universet. Hvor Rise of Skywalker tog rigtig meget af det, der var bygget. Altså igen, Last Jedi bygger mere op i universet, udfordrer, ikke udforsker, men udfordrer universet mere, end Force Awakens gjorde. Og i stedet for så bare, så annullerer det alt det, for at gå tilbage igen. Det følger bare en fuckfinger Sådan at sige prøv, Eksperimenter nu bare Hvis folk ikke kan lide det Så kan folk bare lade være med at se det I stedet for at lave det her magtværk Men når man så får lidt afstand på Så kan jeg også sige Okay Det er hvad det er Jeg kan ikke ændre det Så er det også en fint underholdende film Og det tror jeg måske At hvis man er en Jurassic Park fan Ikke over imod Martin Men som mig Som altså elsker Jurassic Park Synes Lost World er fint Jeg begynder den overhovedet ikke Som rigtig mange gør Jurassic Park 3 synes jeg jo faktisk nærmest er på niveau, det gør det farligt at sige, men underholdningsmæssigt synes jeg, de er på niveau. Jurassic World-filmene, de eksisterer bare, det er fint, bum bum babab. Der synes jeg, at den her passer fint i den kategori, der det. De eksisterer, hvis du ser dem, så se dem. Fedt. Ja. ja men, Fedt. Øh, jeg vil jo sige, at inden de nu laver øh, Jurassic universe. Galaxy, eller Universe, eller Planet, ja. eller et eller andet, så er der jo faktisk kommet noget, som kan gøre sådan nogen, som er blevet enormt skuffet, som mig, Lykkelige. Og det er jo fordi, at i maj i år, altså for en måned siden, der øh, udkom der er en serie, der hedder Prehistoric Planet, Planet, som streamer på Apple. Og de har 75% af samme animationshold, som har lavet Jurassic Park. Øhm, og øh, den er narrated, altså speakeren er Attenberg, som er naturmanden over dem alle, mm. og hele Soundtracket er lavet fra bunden af Hans Zimmer, og den har haft et budget på størrelse med øh, de øh, nogenlunde udgaver af Game of Thrones. Og det betyder altså, at den serie giver os det, vi mangler. Vi får Jurassic Planet bare i Prehistoric Planet. Så er der ikke nogen mennesker med, men vi får alt det, vi gerne vil se, og så er det med rigtig musik. Fordi Hans Zimmer han kan sit shit, øh, og John Williams har været død længe. Okay. Jamen har han ikke det? Er John Williams ikke død? Nej, Nej. han lige har følt sig. Hvorfor fanden er det så, at han ikke er med øh, til at lave Jurassic World Dominion? Jeg spørger bare. Det er bare fordi, de andre, som burde være døde, de har ikke hængt sig endnu. Nej. Og det er simpelthen vanvittigt, at folk ikke sætter en stopper for det og siger, hey, de der øh, nogle gode film med de lange hals der, skal vi ikke lade være med at lave flere af dem, for det virker ikke. <laughs> Slut. Slut. Jamen, øh, husk, at vi er Danmarks Mest Visuelle Podcast, så en øh, stor opfordring og tak til jer, hvis I hopper ind og følger os på vores sociale medier, Facebook og Instagram. Der skal I bare søge Filmhulen. Vi kører altid en complete tema, når vi laver en episode, så vi i talisund kører Top Gun, men når den her episode er ude, så kører vi Jurassic World. Og det gør vi selvfølgelig lidt hurtigt og væk videre fra det. Og det er den sjette podcast i den serie. Vi lavede jo fem. Ja, det er faktisk det. Er en, vi Som Martin så fint nævner, så har vi lavet et, et, et stort tema over Jurassic Park uh, for et halvandet års tid siden, hvor ja. vi havde uh, af vores venner, uh, de største Jurassic Parks fans med. Vi havde en uh, overordnet snak om Jurassic Park, hvor vi har hele holdet med på af min storebror. Ja. Så havde vi en snak om Lost World Jurassic Park. Men det er toren. Så ja. først Jurassic Park uh, Overall Talk, så Jurassic Park 1, 1 med, med Jakob Emiliussen. Emiliussen, og Jurassic Park, Lost World Jurassic Park med Køge, yes. og Revelations. Jurassic Park Revelations med mig, og så havde vi Jurassic soundtrack. Park Soundtrack med min storbror. Og så nu? Jurassic World Dominion. Dominion. Og vi skal selvfølgelig nok snakke om de to andre. Jeg tror bare lige, både Morten og så Ale Martin, de skal, de skal lige, lige have det lige her lagt bag sig. Ja. skal lige have lagt det bag sig, så vender vi tilbage. fordi det er egentlig OK-film. Okay de er fine nok. I forhold til det her, de er rigtig fine. Det er mesterværker i forhold ja. til det her. For mig er det nok lidt på niveau, med ja. den er. Og så er du også glemt at tage et billede af os. Det plejer du altid. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg plejer altid lige at... Det, det gør jeg også lige om lidt. <laughs> Ej, jeg ødelægger <laughs> den her outro fuldstændig. <laughs> øhm, oh, men man. jeg hopper ind og følger os på forskellige sociale medier, og øh, gå gerne ind og følge os på din foretrukne podcast at hvis du kan arrangere os derinde, så giver jeg så gerne en rating der. I er det meget tilmærket, tusind tak, fordi du var med i dagens episode endnu en gang. Og tak, fordi du gav dig hele 18 minutter til at reskrive den her film her. Tak. Det er jo 17 minutter og 55 sekunder mere end dem, der har skrevet den rigtige. Ja. det var hvert for dagens afsnit. Hej, hej.